Her er et eksempel på social rolle. Når Karoline er på skolen, holder hun sig tilbage, for hun er bange for at skuffe de andre, hvis hun spiller forkert. Derhjemme kan hun slå sig løs og spille lige, hvad hun har lyst til, uden at føle sig presset af de andre, som I kan høre. Her på gymnasiet har vi en formel norm. Fravær. Du må ikke nå over 15%, ellers så vanker dig. En uformel norm kunne være f.eks. at række hånden op i timerne.